Hej alle sammen og velkommen til den her video. I den her video spiller jeg sådan et gyserspil sammen med en, der hedder Victor. Men hvad går det ud på, Victor? Ja, vi er bare fanget i en skov med et eller andet dyr, der kommer og æder os. Nej. Og der er en fælde der, pas på. Det kan jeg godt se. Og det monster, det bider. Okay. Lige nu skal vi bare finde i sikkerhed. Men hvad går det her spil ud på? Hver nat man overlever, så får man sådan nogle penge og sådan noget. Og så kan man om dagen, så kan man finde butikken, og så kan man købe våben og sådan noget, så man kan dræbe monsteret. Nøjeren. Jeg har prøvet at dræbe monsteret 2 gange før. Og du har også en YouTube-kanal, ikke? Nej. Eller jo, det har jeg. Jeg er i gang med at lave, men jeg har ikke nogen videoer på den. Okay, prøv at se noget smart her. Jeg lukker lige døren her, ikke? Og så når han prøver at komme, ned igennem taget her, ja. Han smadrer det nemlig, så sætter jeg en fælde her, så han falder lige ned i fælden. Kan man ikke komme herop? Nej. Sluk lyset. Det tiltrækker ham bare. Det tiltrækker monsteret, det lys. Ej, så er det en god idé at tænde lyset. Nej, det er ikke en god idé. Hvorfor er det ikke en god idé? Det spilder vores strøm. Ja. Ja. Og en sodavand. Nej, okay. Har du en sodavand? Eller en walkie-talkie. Ja, det er sgu da ikke en sodavand, vel? Nej. Vi har gæster. Okay, se, han bryder ind deroppe. Bare vent på, at han falder ned, okay? Og så snart han falder ned, så åbner vi. Kom herover. Vi har gæster. Ja. Så snart han falder ned, så åbner vi og løber, okay? Ja. Og det her, det er ikke lydeffekter, det her, det er bare i spil det her. Prøv det lydeffekter. Ja, han kommer snart ned. Gør dig klar til at løbe. Du skal være hurtig. Løb! Løber han efter os? Ja, det tror jeg nok, jeg gør. Nej, Victor har ikke så meget spor tilbage. Victor kommer ikke. Jo. Jeg tror, jeg gør. Men han bed mig en gang. Gjorde han? Ja, blev du bit? Nej. Blev du ikke bit? Nej. Okay, her, lad os kravle op på tårnet. Nå, lad os spille her. Hej, guys. Hej, guys. Ja, vi har gæster. Stop. Stop. Seriøst død. Ja, han kommer. Kan vi ikke ikke høre os, men husk at like og subscribe, hvis så skal jeg gøre ham bange. Nej, hvad? Hvor fanden? Hvad? Victor, det er ikke sjovt. Victor, det er ikke sjovt. Victor. Alle sammen, hvis jeg... Okay, alle sammen, hvis I får øje på noget, end jeg ikke gør, så skriv lige
i kommentarfeltet. Hvis I sådan ser noget bag ved mig, eller sådan, som jeg ikke gør. Så smid lige et kommentar. Så. Min mor har altid sagt til mig, hvis du ikke kan finde vej hjem, så går du bare lige ud. Så går du bare lige ud. Jeg kan høre Victor! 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 Kunne I også høre ham? Han sagde sådan, ah! Victor! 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 Victor, det er ikke sjovt, Victor. Victor, det er ikke sjovt. Vi lader ikke gemme dig, Victor, det er ikke sjovt. Og Victor han sagde til mig, inden jeg optagede, så sagde han, at han kan godt gå bagved og så kilde os lidt bagved ryggen. Victor, det er ikke sjovt. Nej. Victor, sig en lyd. Okay, chat. Hvis I også er bange, så synger vi sammen. Og Hansen har en bondegård. Og det betyder, hvis vi er bange, så synger vi den. Og jeg er overhovedet ikke bange. Victor! Vi lader ikke gemme dig. Jamen, vi tæller jo ikke det her. Victor! Victor, vi lader ikke gemme dig. Victor? Victor, kan du høre mig? Hallo? Hallo? Victor? Kan du høre mig? Victor? Hallo? Victor? Victor, luk mig ind! Hej, Victor! Hej! Okay, det er dag. Dag. Hej, Victor. Vi overlevede. Eller, Ja. jeg gjorde. Ja, jeg døde en gang. Det var fordi... Okay, det var fordi Ved du godt, jeg har overlevet 109 gange? Ja, det var fordi jeg prøvede at lede efter dig. Og så sagde jeg til videoen, at sådan, han kan godt kilde bag ved ryggen. Og så kiggede jeg, og så kom han bare frem, og så døde jeg. Det var det, jeg sagde! Ja, Der er ikke, der har skudt noget. Kom. men jeg kunne høre dig, for sådan, da han kom over til dig første gang, sådan da jeg var død, så kunne jeg høre, når du sådan sagde, ah! Du kunne høre, du sagde. Nej, det sagde jeg ikke. Nej, du sagde så, ah! Du sagde, at jeg kunne høre det. Nej, det sagde jeg ikke. Jo, videoen kan også skal høre det. Hvis jeg... Nej. Jo, hvis jeg har hvis de har hørt det på, så kunne de godt høre det. Hvis jeg havde det. Det sagde jeg ikke.
sagde jeg altså ikke. Okay, så Ja, det... her. Okay, så det sagde du ikke. Nej, Okay. skal åbne. Ej, Se lige der. I tager næsten det Se lige der. Jeg kan slå monsteret nu. Det er ikke bare sej. Du er mere nøjeren end monsteret. Hvorfor er jeg mere nøjere end monsteret? Fordi du har sådan en maske på. Og så også en kniv. Hvad? Du har en kniv og... Kniv? Ja, kniv i armen. Så er du mere nøjeren end monsteret. Nå. Nej. Men Victor, kan vi godt afslutte videoen også, hvis jeg har lyst til at se en part 2, så kan vi lave en part 2. Nej. Vi overlever lige en til nat. Okay. Kom, vi skal tænde for strøm. Det er det, der er allerede en, der gør. Er der? Hvor er du? Jeg er her! Her! Kom, hurtigt. Vi skal skynde os. Vi skal op i tårnet. Der er sådan et hul i tårnet, du kan springe igennem, når han kommer. Og skynd dig. Kom. Jeg kan ikke mere. Du kan godt lige have en pause. Vi vil løbe. Kom. Vi skal op. Og også, vi skal have en plan for at løbe væk. Fordi se, her er der et hul. Spring ned der og land i høen. Se, der er en hø der. Nej! Ikke sådan der, jo. Nå, undskyld. Sådan der. Giv mig lige mig selv. Skynd dig op. Jeg kommer nu. Hvad skulle jeg så? Okay, så når han kommer, ikke? Ja. Så står jeg heroppe, og så giver jeg ham nogle smæk i røven, ikke? Og imens jeg gør det, så hopper du bare ned her. Ned i det der hø der, okay? Okay, så jeg skulle ikke hoppe ned, som jeg gjorde sidste gang. Nej. Han er lige der. Jeg lyser på ham. Wow. Eller... nej, jeg tror han kommer. Nej. Jeg kan se ham. Nej. De skubbede til mig. Han kommer. Han er der. Hjælp, Victor, hjælp! Victor! Victor, hjælp! Victor, hjælp! Victor? Jeg tror bare lige, jeg går over her og hører på den. Hvor sagde vi skulle løbe ind? Okay, der. Victor? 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 Please, lad være med at gemme for mig. Victor? Vil jeg ikke gemme dig mere? Victor! Hjælp! Victor, hjælp! Victor, hjælp! Victor, hjælp!
hvor jeg dårlig. Okay, chat, jeg vil bare sige, at Victor sagde, at vi skulle overleve en nat, men jeg kan ikke mere. Men hvis I synes, det var mega sjovt, hvis vi skal lave sådan en video her igen, så vi skal spille et gyserspil, så husk at like, subscribe. Jeg ved godt, at Victor sagde, at vi skulle overleve, men jeg kan ikke mere. Jeg pisser snart i bukkerne. Og ja, så jeg skal skynde mig. Vi ses. Fan, ja. Ja, vi ses. Hej hej.